Nu vil jeg lige lave en firkant, som vi kan undersøge lidt forskellige ting på. Jeg starter lige med at gøre min tegneblok klar til at lave figurer. Og det gør jeg lige ved, at jeg fjerner mit koordinatsystem, og jeg sætter gitteret på. Så har jeg lidt hjælp. En anden god idé, det er jo det her med at slå de her markader fra. Jeg synes nogle gange, så forstyrrer de. Så det går jeg over på under indstillinger og markat og siger ingen nye objekter. Så kan jeg lige her ved hjælp af mit polygonværktøj, så prøver jeg lige at lave en firkant. Og vi laver bare sådan en firkant her. Og den her firkant, den vil jeg gerne have mål på min linje. Og der kan jeg tage linjestykket en af gangen og her sætte værdi på. Så kommer der mål på den. Og det kan jeg også gøre med den. Værdi. Jeg kunne også bare have trykket herover på den, der hedder linjestykke, fordi så markerer jeg faktisk alle linjestykkerne på en gang. Og så sige værdi, så kommer de på alle sider. Så kunne vi godt tænke os at få arealet af den her figur. Og areal, det finder jeg under værktøjet med vinkel. Der er en, der hedder areal. Og så klikker jeg ind i min figur, så har jeg arealet her. Og med min flytpil kan jeg lige flytte den her tekstboks, sådan den står her i midten, ikke? Jeg kunne også godt tænke mig omkredsen af figuren, og omkredsen det er jo den side plus den side plus den side plus den side. Så omkredsen den kunne jeg gøre ved, at jeg hernede beregnede den ved at sige omkredsen er lige med a, hedder den der, plus den næste, den hedder b, plus næste hedder C, plus D. Så får jeg en her, der hedder omkredsen. 17,85. Og den omkreds, den ændrer sig jo, når jeg rykker rundt på min figur. Jeg kan lige prøve at lave en figur her, som var det nemt at se, ikke? 5, 10 og 14. Det er den ene måde at gøre det på. Der er faktisk en anden måde, der er lidt smartere eller lidt nemmere. Her under værktøjet, der er der en, der hedder længde. Og længde, når jeg klikker ind i en polygon, så får jeg omkredsen. Se, det var lidt smartere, ikke? Jeg kunne godt tænke mig at undersøge i min figur noget med vinklerne. Og vinklerne, dem kan jeg få frem ved, at jeg bruger mit vinkelværktøj, og den er herovre. Og så klikker jeg en vinkel, at det er mellem den linje og den linje, så får jeg den vinkel. En anden måde at klikke på vinkler også, det er at tage punkterne, altså tage, hvis nu jeg skal have den der vinkel, der er dernede, ikke? Så er det den vinkel, der går fra B til C, undskyld, fra D til C til B, altså fra D til C til B. Og den der vinkel, det er altså fra C til B til A. Og den sidste vinkel der, den laver jeg lige forkert, fordi nu prøver jeg lige at køre den anden vej, og hvis man får gjort det, så kommer man til at lave den udenpå. Og hvis man gør det, så trykker man bare fortryd, og så laver man den bagefter ind i. Sådan der. Og nu har jeg virkelig meget, så det ikke er til at overskue. Så jeg sletter lige det med arealet. Og jeg sletter også lige det med omkreds. Og det kan jeg gøre ved at klikke på den, og så trykke delete. Jeg kan også højreklik. Og så trykke slet. Se, de der vinkler, de ændrer sig jo alt efter min figur her. Hvis jeg vil prøve at undersøge vinkelsummen, så er det altså dem her, jeg skal lægge sammen. Så jeg kunne lave en, der hedder vinkelsum. Er lige med. Så er det der alfa, hedder det der bogstav. Og det kan jeg finde herover. Den er der. Plus beta, den kan jeg også finde herover. Der. Og den her. Det vil sige plus. Så skal jeg lige finde, den var der, og den næste, det er den der. Sådan, så har jeg vinkelsummen her, og den kan jeg lige hive ind. Og så kan jeg faktisk, så kan jeg prøve at hive lidt rundt i min figur, og lægge mærke til, at vinkelsummen, den er den samme. Lige meget, hvordan jeg ændrer på min figur. Selv om jeg laver en figur, der ser sådan her ud. Men hvis jeg gør det, at mine vinkler kommer udenpå, så begynder der at gå lidt ballade i det, ikke?
God fornøjelse.